Her har vi så hullet, 80 gange 75 cm stort. Og skidesvært at se, hvis man ikke ligefrem går meget målrettet og ser efter det. Mange kan godt gå forbi det der, uden overhovedet at opdage, at der er et hul. Det er stort nok til en ulv kan komme ind, og i princippet også et får kan gå ud, men hvis man har ville lukket fårene ud, så har man nok skåret et meget større stykke hegn af. Så det er med henblik på at få ulven til at gå herind. Og hvem der så lige kunne have den idé, er jo så det gode spørgsmål. Jeg så godt hullet i hegnet, da jeg gik ned af hegnet, og tænkte, det vil jeg lige tage og fotografere, når jeg kommer tilbage den her vej. Men jeg måtte gå tilbage, frem og tilbage 2-3 gange, før jeg fik øje på det igen. Fordi når man går og kigger på hegn, så falder hjernen sådan lidt i sløve tilstand, og så ser man ikke på samme måde det, man kigger efter. Hullet er placeret et pænt stykke fra, hvor folk og fæ går, skovarbejder, jæger og hvem der ellers kan finde på at gå tur herude. Det er ikke lige her, man går forbi. Og der er ingen vildkamera, så vidt jeg lige kan se. Så det er jo sådan et anonymt sted at lave sådan et hul, der kan bare stå og afvente, at der sker noget. Spørgsmålet er jo, om det er et ulvesikkert hegn. Og der har jeg set rigtig mange fejl på, at det måske nok i teorien skulle være det, men jo ikke virker som sådan. Den øverste tråd, den er faldet ned i mange steder og hænger helt ned i andre tråde, altså der er selve netværket. Og tråden nedenunder, der også skal være elførende, den er så meget tilgroet, at det højst vil krille lidt i maven på en tissemyre, når den kravler over, for der kommer ikke meget strøm igennem den.